Har du nogensinde overvejet at invitere din kæreste på, på krydstogt? Ja, det har vi faktisk snakket om. Har du det? Ja. Så se med her. Ja. Fordi sådan her ser det ud, når man er i høj sø på et krydstogtskib. Andreas, prøv at forklare, hvad det er, du ser her. Jeg ser en masse stole, som flyder afsted, som om det var tsunami eller sådan et eller andet. Mm. Så prøv at bemærke, hvad der sker nu, for det er som om søgangen bliver vildere og vildere og vildere. Ikke? Det er fuldstændig sindssygt. Se vores ven dernede, Emmanuel, som står dernede i tjenervesten i receptionen. Ja. De står sådan lidt afvendt, der er ikke imens at inventar. Og om et øjeblik også et klaver kommer bragende igennem lokalet. Ikke? Ja. De står lidt nonchalant. Ja, men så prøv at se ham der prøver at flytte sig. Så tænker han, åh, jeg kan lige nu derovre. Ja, det kunne jeg så godt. Om et øjeblik, der kommer alle de mennesker, du ser der, og alt møblementet tilbage igen. Prøv at se dem, der ligger der. Prøv at se, hvor sindssygt det er. Prøv at se, hvad der sker nu. Ja, det er jo lidt grotesk at sidde og gøre sig lystig over. Men heldigvis... Hvor sker der ikke rigtig noget? Se klaveret der. Upsen! Eller også, det er noget afrydningsbakker. Så tager vi lige en tur mere. Det er jo helt vildt. Er det ikke sindssygt? Det er fuldstændig vanvittigt. Så kan du snakke om, at det egentlig er et rock-cruise på Oslobåden nu, mens Siv Jørgensen står og spiller inde i diskoteket med kompas i gulvet, ikke? Hvorfor er det ikke boldet fast sådan noget? Det forstår jeg heller ikke. Er det ikke sindssygt? Jo, det er fuldstændig vanvittigt. Det er jo mange, altså det er jo helt vildt, altså det må være. Jeg skæder mig ikke ud at sejle, når jeg har set det der. Lad mig sige det på den måde. Og hvis ikke der sker noget, så synes jeg, det er fedt. Altså, der sker jeg tror, der er nogen, der har fået nogle knups. Lad os sige det på den måde. Klaver, ja. Når hele Jensens Bøfhus is, du ved, salatbarn kommer bravende. Kommer vælter og maser en op ad væk. Så er der oliven og tabernade over det hele. Ja, ja. Men det er gratis. Andreas, vi skal til... ja, det er det faktisk. Alt det krømmel, du vil have. Ja, gratis. Du åbner bare munden, og så flyer det ind i en længstrøm. Tak for det. Velkommen ombord.